fejre kærligheden. Det er en ceremoni, hvor vi skal ydre kærligheden. Og det er sådan en ceremoni, hvor kærligheden skal have sådan en kæmpe krammer. Skal. Kom nu til sagen. Ja. Det var os. Så, Rosikke, kunne du tænke dig? Ja, mange tak. Ja. Drik en tår hver af denne elskårs elixir som symbolet på jeres kærlighed. Mange tak. Og smuk. Og hvis den, eller damen, hun tænker sig, kunne de... Ja, det kunne det så godt. Ja. Spis denne orm for at blive en del. Prøv at blive en del af trolden. Spis nu ormen! Nå, min dreng. Ja. Mange tak. Det var mit kaldte anderledes. Nå, I to. Små væsner. Vi har nu gennem disse to ritualer. Ritualet. Røglritualet. Forenet jer to slægter. For evigt. Til sådan en ceremoni kunne man godt knytte nogle ord. Det vil jeg gøre. En digter skrev. Det er så yndigt at følges ad. Og yndigt er det, når man siger to. Nu vel. Velklædte mennesker sidde der med kærlighed skrevet i øjnene. Dejligt. En anden digter skrev. Jeg tror, der er magi i luften. Kom nu. Det er magi, det der. Det er godt, det er stærkt. Stærkt. Nå. Man kunne også knytte nogle ord, jeg selv har skrevet til denne ceremoni. Det kunne man. Og det vil jeg gøre. Jeg har selv skrevet dem. Det er ord, som når I sidder om, lad os sige 25 år, så I tænker tilbage på disse ord. Og I vil mærke, hvordan en flamme brænder i jer. Flammen er varm og farlig. Det er kærlighed, så det kan ikke slukkes. Nej. Det kan ikke slukkes. Er ilden fast tændt, så brænder den. Nå, det var os. Jeg har skrevet nogle ord til jer. De er få, men de er velvalgte. Og husk dem. Og I vil aldrig miste listen. Så hør nu efter. Jeg vil bare gerne sige tillykke. Tusind tak skal I. Og lad os så gå ind til bords og nyde en dejlig bryllupsmiddag. Yes, mad! Jamen selvfølgelig. Tidlig morgen med dig. Dine øjne, de er små, men de visker forsigtigt.
tidlig morgen af dig. Dine øjne, de er små, men de visker kælenhej. Tidlig morgen af dig. Det er tid til at stå op. Jeg vil bare holde om dig. Måske er det altså bare slet ikke så skidt med de der trolde i skoven alligevel. De er meget søde. De er fine nok. Ja, og Skalle, hvor var det bare en fin ceremoni. Den var godt nok meget lang. Den var faktisk virkelig lang. Men den var virkelig fin. Virkelig fin, og Anemone var så yndig. Ja, modsat sin Storm. Ej, Storm er da en meget pæn trold. Ja. Nej. Nej. I må indrømme, at han er pænere end Skalle. Ja, nej. Det kan måske være noget om. Jeg synes stadig, han er grim. Så med den hale. Laura, nu stører du dig med den hale. Kom så, Skalle. Altså, man kan jo ikke gøre en skildpadde en væddeløbshest. Nej, men man kan godt gøre det til en meget hurtig skildpadde. Det er op ad bakke, det her.